En ung pige, der er blevet voldtaget. Skal hun ikke have lov til at have abort? Jo, helt sikkert. Det skal hun da. Og der kan være noget sygdom, der kan være mange ting. Ja, så kan jeg ikke have noget imod abort. Men hvis det nu er en ung pige, der har sex med sin kæreste, og så er blevet gravid, og hun ikke vil have barn, skal hun så have lov til at abort? Ja, efter nogle samtaler. Ja, men man skal rådes og vejledes rigtig, rigtig, rigtig godt og grundigt. Ja, går du ind for abort? Det kommer an på mange ting, synes jeg. Man kan ikke bare sige enten ja eller nej. Jeg synes, det har noget at gøre med, hvilken situation man er i som mor eller som forældre. Ja. Så det kan være meget forskelligt, synes jeg. Der kan være tvingende årsager til, hvor man kan blive nødt til at vælge den udlad. Og der kan være andre gode grunde til, hvor man ikke bør vælge den. Ja. Bare for nemlig skyld. Eller fordi, at det er en dreng, man hellere vil have en pige. Eller så går jeg bestemt ikke ind for den. Det er vi enige om. Men hvis nu en er blevet voldtaget, for eksempel. Så kan jeg sagtens forstå, at man ikke vil have det barn. Og jeg kan også sagtens forstå, hvis man som helt ung ikke ønsker at få et barn, hvis man bliver gravid ved uheld. Eller hvis man er i en situation, bliver gravid som 43-årig, men måske har 5 børn i forvejen, så kan jeg også godt forstå, at man ikke vil det. Så på den måde kan jeg sagtens gå ind for det. Det er ikke noget moralsk dilemma for mig. Nej. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style.